du os alle sammen med? Ja, er I klar til at tage afsted? Ja! Højere! Ja! Rettet var på tur ude i den mørke skov. Og de andre måtte ikke være med, for de havde fået lov. Det skulle lige bevilles af kommunen. Irtals. Men de alle sammen var spritstive. Irtals. Det var godt, der var noget, der hed afrusning. På snusen. Åh, shit, De kører bare. Hvor langt har vi gået? Hvor langt vi har gået? 5 kilometer. Og hvornår startede vi? For en time siden. Hvad er der sker her? Vi skal ud og gå 16 km i pis regnvejr. Og hvordan har du det med det? Det går sgu nok. Jesper! Det er til at se mål vandstanden med. Er det? Græsset er altid grønner over på den anden side. Ja, er du skuffet over, at det ikke er begyndt at regne endnu? Nej, jeg synes fandme, det er fedt alligevel. Hvis det regner, så er det det, vi må tage med og bide i det sure æble. Så skal man bare se positivt på det. Vi har gratis vand op for vor herre. Alex, skal du med ud af badet, når vi lige har spist her? Må jeg lige få en kommentar? Ikke mere i dag. Det var dejligt for en dukke. Hvad er du lige har været ude at lave? Jeg har lige hoppet i søen derude. Og det var koldt, eller hvad? Ja, det var meget koldt. Mål, helt klart. Og så spise min aftensmad, ja. Det ser jeg også meget frem til. Fedt. Så Jeg ser rigtig meget frem til at spise hele min fællesration. Og komme ud og fiske i aften, det bliver også godt nok. Ja, det der frugtmysli der, det smager bare rigtig godt, mand. Det er det, jeg skal leve resten af livet på, mand. Ja, her, det er så det var lige lækkert. Det er bedre end D'Angleterre, mand. Bedre end D'Angleterre, Beverly Hills over i USA, mand. Sådan, det er bare swing, jazz og boogie, super. Så skal vi have gang i kitchenkøkkenet. Præcis. Heksekøkkenet her. Jakob, prøv lige at fortælle lidt om, hvilke forventninger du har til kitchen. Jamen, de forventninger, jeg har til de her kiks her, det er, at det kommer til at smage noget, selvom der står, at de er lidt grove i det. Skide godt jo. Og så sådan en dejlig varm kop kakao. Skal jeg lige se, hvad Det er klasse, det der. det er bare det her. Ja. Det er overlevelse. Hvad har du tænkt dig? Skal der bare have til på din kiks, eller hvad? Jamen, jeg tror faktisk, at det er ret på sag. Skal du have paté på kiks? Nej, jeg skal desværre ikke have paté, for jeg spiser ikke svin mere. Altså første dag var sindssygt hårdt, men i går det var fint nok. Og så i dag det bliver også sindssygt hårdt. Det er op ad bakke. Men altså, hvad der går op, kommer også ned igen. Så se det på den positive side. Ja, det er skide godt.
Ej, det er fedt at være clean. Og så skal vi ud og gå 16 km, det skal nok blive godt. Det er super fedt. Hvad så, Clef? Går det godt? Ja, det går super godt. Jeg synes faktisk, at indtil videre alle har været super motiveret. Alle er ved godt humør, og ja, vejret, det er faktisk også med os indtil videre. Hvad siger du til vores toiletfaciliteter? Toiletfaciliteter. 2 gange har vi haft adgang til det, der ligner et normalt toilet. Godt nok ikke med skyld, men der var bræt, man kunne sidde på. Det var fedt nok. Så var der i går, der havde vi bare et, hvad skal man kalde det, åbent landskab, ud og grave hul, finde sig noget og så støtte sig op af, og så skulle den ned og bare fødes. Jamen tak for nu. Hvad siger du til 16 km i regnvejr, Clef? Jeg siger tommel op. Rettet var på tur ude i den mørke skov. Og de andre måtte ikke være med, for de havde fået lov. Det skulle lige bevilles af kommunen. Irtals. Men de alle sammen var spritstive. Irtals. Det var godt, der var noget, der hed afrusning. Og snusen. Åh, shit,